Hun er op bag computeren, hun står dernede nu. Nå! Hun hørte, hvad du sagde til hende. Hvis jeg gjorde det, så var det ikke på det. Det er lidt til. Det er stadig dejligt. Og Rolig.
skulle sende data ned, så vi siden af, men der er en afgift, når vi har kamera lige til. Den kommer på lyd. Ja. En kunstig mikrofon. Ja. Du kan bare købe en mulepose til ham med halm i. Spænd på. Jeg har stadigvæk en lille duske, som vi har faktisk stående derhjemme i en potte. Ja, kæft, I må da ikke være så langsom, når vi har en skadet spiller. Hvad er det der bare? Men du må da også være med, for hvornår du er. Jeg fik den fra i går, og jeg var på sidste og jeg skulle spise den så meget. Og så sagde hun, at vi var lige over til at tage den her til. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, husker du til billeder af de to drenge der, ikke? Så lige måske man vel lidt kede af det. Kan du også lukke den af tønden? Ja, jeg vil gerne stadig.
har aldrig været med. Ej, men det er mange. Det er fordi jeg filmer. Jeg filmer. Ja. Hvad er det, der filmer? Ja, det er fordi, der, hvis der er nogen, der ikke har overset kampen, så kan de se det. Ja, du kan, mor kan vise det på telefonen, når hun kommer hjem. Ja, det kan jeg nok. Det kan jeg godt, jeg først følge med. Den lever stadigvæk. Hold
Og der er spillet 15 minutter anden halvleg. Den står fortsat 1-0, og målet blev sat ind i første halvleg af Martin Lisborg på straffe. Yeah.
7 minutter er der gået. Det er så desværre udlignet til det. Kom op! Hey! Du er det anden gang, Borgo! Og jeg får
Så er der spillet 30 minutter i en halvleg, og den står fortsat i det. Kommer!
Hvad sidder der egentlig i morgen? Hvad er det egentlig?
kunne. Kom! Første gang! Kom, vi er videre igen! Og så laver vi en cirka 10 minutter tilbage. Plus det løs. Kom igen, kom! Så prøv igen! Ouch! Noget må gøre ud og få en spot. Ja, på en kold kig. Puha! Og så er det nok lige meget, hvem man er. Det er ikke noget,
Så bliver man nødt til at trække lidt længere. Det var kun en lille smule over. Det var ikke ret meget. Det er snart den møl der. Og nu kører vi på dommerens tillægstid. Det er næsten
Men har der ikke været mange af de der mandehormoner i den her kamp? Lidt spidse albuer og sådan noget. Det har været lidt rå, synes jeg. Der var været nogen nu dumt. Nå, der er en jakse.